Jeg synes lige, vi skulle udbringe en skål for minibyen i Maribo, på at vi får nogle rigtig gode år fremover. Og jeg kan kun sige endnu en gang, at de år, der er gået indtil nu, vi har som sagt 5 års jubilæumsdag den 6. september. Og de første 5 år, de er jo gået over al forventning, så jeg håber, vi får rigtig mange gode år sammen endnu med nogle gode husbyggerier. Skål! Når Miniby Maribo holder rejsegilde, så har det 2 betydninger. Et, det er, at vintersæsonen er slut, og I starter på sommerferie. Og det andet, det er, at I reelt holder rejsegilde på en af de gamle bygninger i Maribo. Og en af dem, vi står ved her, det er Torvs 17. Og hvorfor har I valgt at tage den bygning op og lave den i miniatyrformat? Jamen, minibyen i Maribo kører på, at vi laver Maribo by, som den så ud i 1850'erne. Og den her bygning, som vi ser ved Torv 17, den blev opført i sidst i 1850'erne eller deromkring. Og derfor er det jo meget naturligt, at vi tager den bygning i dag. Og rejsegilde, som vi holder en gang om året, det er jo ligesom for at markere, at året er gået, og det er gået godt. Og vi holder rejsegilde omkring de bygninger, som der nu er engang er været opført i det forgangne år. Men det at tage en idé op og lave Maribo by i miniformat, det er vel et helt livsværk? Ja, men det er det. Det bliver jo ikke i min tid, at vi bliver fuldført. For vi skal vel lave noget med, lad os sige, måske 250 huse for at lave hele Maribo, som det så ud i 1850'erne. Og da vi laver noget med 5-6 huse om året, alt efter størrelsen, men et hus i den her størrelse, som er Torv nummer 17, det tager cirka et godt et års tid for 1-2 mand at lave. Så går der jo rigtig mange år, før vi er færdige, så jeg vil skyde på, at om 40 år, så kan vi snakke om det. Så er vi færdige, vil jeg tro. Dem, der kommer her og er med til at bygge de her huse her, er det nogen med en faglig kunde inden for byggehåndværk? Ja, både ja og nej. Vi har nogle murer, og vi har også nogle VVS-folk, men vi har også kontorfolk, og vi har en bæremester, og det er sådan, vi er også en landmand, så det er meget forskelligt, hvem der kommer. Så det er jo ligesom, hvis folk har interessen for arbejdet, så kan alle jo sådan set finde ud af det. Så hvis man vil være med i opbygningen af Maribo Miniby, så skal man bare melde sig her? Så skal man simpelthen bare gå op på værkstedet og sige, det kunne jeg godt tænke mig. Og det er der heldigvis stadigvæk nogen, der gør, men vi kan godt fremover bruge flere folk på værkstedet. Det kan vi. Den her bygning, nu er der rejsegilde på den, hvornår står den færdig? Jeg vil skyde på, at den her bygning, den er færdig. Ja, nu starter vi igen i august, og den bliver færdig sådan hen ved juletiden i år 2000. Det næste projekt, I går i gang med efter den her, hvad er det for et? Det er, vi har et lidt større projekt, vi går i gang med bagefter. Det er Røgs ejendom, der ligger på torvet i Maribo, hvor i dag Unibank har til huse. Der lå Folketidene i gamle dage, og det er også der, hvor man kan køre ned ad Nørregade, hvor vi har kartoffellager, der stadigvæk ligger der. Men ellers er bygningerne ombygget igennem årene. Men det er en bygning, der vil strække sig på cirka 4 meter af Vestergade og 4 meter af Nørregades i miniformat. Så det bliver et ret så stort projekt. Vi glæder os meget til at se det, og I skal have rigtig god arbejdsløst fremover med at få gjort Maribo synlig i miniformat. Ja, tak skal du have.